Er der overhovedet ikke nogen, der forsker i det? Det er sjovt, du spørger. For det gør vi faktisk. Fredag aften danner Centralværkstedet i Aarhus rammen for årets Science Slam. I aften er emnet øjenforskning i øjenhøjde. Jamen, det har været spændende og egentlig lidt udfordrende. Ja. Jeg holder mange foredrag hvert år, og også nogen, som er på relativt kort tid og sådan noget. Men det, der har været udfordringen her, det er jo, at publikum kan være blandet her, hvor der både er nogle øjenlæger, og der er nogle optikere, og der er også nogen uden sådan en eller anden øjenfaglig baggrund. Så man skulle lige finde ud af, hvor skulle man ramme henne, for at gøre det lidt spændende for de fleste og lidt sjovt for alle. Men der står altså 6 forskere klar, som er eksperter inden for optometri, og der kom desværre ord. Journalist og radiovært Anne Kaiser er konferencier for årets arrangement. De 6 forskere har hver 6 minutter til at præsentere deres nyeste forskning til et bredt publikum. Det er rigtig fedt, at folk de er så engagerede, som de er. Så det er også dit indtryk, formatet virker, eller kan et eller andet? Formatet virker fuldstændig. Det er andet år, jeg er konferencier til det her Science Slam her, og det er bare rigtig, rigtig godt skruet sammen. Altså, det er underholdende, og det er let spiseligt, og man forstår det. Man behøver ikke at være inden for en eller anden særlig branche for at forstå de oplæg, som forskerne præsenterer på scenen. Også blandt publikum var man glad for den nye fortælleform. Altså, jeg er jo helt vildt med den der med Minions. Altså, jeg synes, det er jo vildt kreativt. Ja. Og så selvfølgelig det med vores egen lærer, Eva, der var Janne. Dem holder vi også lidt med. Enig. Ja. Ja. Selvom der var plads til hygge og sjov, bød aftenen også på seriøs forskning. Selvom vi synes, vi er gode nu om dagen, så bliver vi aldrig. Det bliver aldrig godt nok. Vi skal altid være bedre. Tak.